om sand. Sand. Det er nemlig rigtigt. Ja, du ser godt. Yes. Ja, og nu skal vi snakke om dannelsen. For hvad består sand egentlig af? Sand, det er en jordtype, som består af partikler og nedbrudsten. Yes. Almindelig hvidt sand, strandsand, det du finder på stranden, det der, det består af 95% kvarts. Og kvarts, det er et mineral. Og formlen, det er SiO2. Ja. Og så har vi også tung sand. Det er det tunge, fine sand, du finder på stranden også. Yes. Det indeholder en masse mineraler, f.eks. som titanium og zirconium. Ja. Det var lidt om dannelsen af sand. Ja, så skal vi have om forekomster og man kan mest finde sand ved havbunden og ved stranden, men der findes også et grusgrave rundt omkring. En grusgrav er et område, hvor du finder store mængder af grus og sten tæt på jordens overflade. Hvis man skal købe sand til f.eks. sandkasser eller noget andet, er det for det meste fra en grusgrav. Så skal vi snakke om indvinding. Indvinding består mest af stiksugning eller slæbesugning. Gravemaskiner bruges kun i nødstilfælde. Ved stiksugning holder skibet stille på vandet. Og så suger man fra motoren. Det er super. Yes. Så det vil sige, at man holder skibet, og så putter man sådan ting ned og suger sandet op ned fra havbunden af. Så bliver det suget op. Og imens at slæbesugning, det er hvor skibet det sejler langsomt hen ad havbunden. Ved slæbesugning sejler skibet langsomt på overfladen. Og så har man et sugerør, der sådan kører under på havbunden og slæber sandet. Ja. Sådan. Vi kender nok bedst sanden fra stranden, eller grusgrave, eller sandkasser. Og nu når vi snakker sandkasser, så det er med os nu. Det vil vi ikke ud. Ja, okay. I kender nok sand for det meste fra grusgrave, eller fra stranden, eller også nogle her sandkasser. Men små børn bruger det til dags. Men det kan altså også godt bruges til noget andet. Sand kan fx bruges til vinduer. Sand kan også bruges til asfalt. Sand bruges også til cement og byggematerialer og sådan noget. Ja, sand kan også bruges til vægge. Ja, det var det her afsnit af Julie Kristines Nørdeshow. Husk at se med næste torsdag kl. 20. I må have en god aften.